Når der sker noget vigtigt, har børn og voksne brug for at få viden og fakta, så de ved, hvad der er sandt. Det er ikke nok bare at høre løse rygter eller hvad folk de mener. Dygtige journalister kan finde frem til fakta, og de deler dem på nettet og i tv, i radioen og i aviser. Fakta er ekstra vigtige, hvis man bor i et land, hvor der er krig, eller et sted, hvor dem, der bestemmer, prøver at give journalister mundkur på. Lande, hvor det kan være vildt farligt at være journalist. IMS er en organisation, som støtter journalister rundt omkring i verden. IMS står for International Media Support. Organisationen hjælper med at beskytte journalister og med at bringe fakta i stedet for falske nyheder. IMS underviser journalisterne, så de bliver dygtige til at lave nyheder, som alle kan få adgang til. Også dem langt ude på landet. Eller dem, som ikke kan læse. Og dem, som er på flugt. Og børn og unge. Lyt til mig. Nogle lande er styret af en diktator. Jeg har altid ret. Det er en person, som bestemmer det hele. Altid. Det havde Tunesien også engang. Fjolser! Det er falske nyheder. Diktatorer prøver at forhindre journalister i at gøre deres arbejde. Det er journalisterne, der lyver. God journalistik er vigtigt, hvis man vil have demokrati. Demokrati betyder, at alle er med til at bestemme. I Danmark har vi demokrati og nyheder til alle. IMS er startet i Danmark og arbejder i Tunesien, men samarbejder også med journalister og medier i alle mulige andre lande i verden, hvor det er svært at være journalist.